sammen, og i dag, der skal jeg simpelthen lave noget med sådan noget. Jeg har lige været i Føtex og købt en iPad, så jeg har fået sådan nogle her. Kan I se det? Kan I se det her? Og I kan se heroppe. Føtex. Og det er simpelthen sådan noget, prøv at se her, jeg har allerede lavet nogle, sådan 3. Det er sådan, hvor der, I kan nok, som I kan se her, det er redisse, så er der alle mulige grøntsager i. Prøv at kigge i. Prøv at se herovre. Alle de her pakker, de med grøntsager. Og i gang, og i dag, eller nu, der skal vi lave en med ærter. En med ærter. Okay, hvor er den? Eller nej, det var ikke ærten, jeg mente. Nej, ja, vi tager en. Okay, guys. Jeg er klar. Den her. Og det bliver en, skal vi se. Drueagurk. I kan ikke se det. Tror jeg ikke. Måske. Nå. Se her, guys, hvordan. Prøv at se. Nu filmer vi lige her. Se her. Som I kan se her. Så er sådan en her. Se her. Så kan man putte den her i. Se. Se her. Og se her. Nu kommer det der rigtig sjovt. Faktisk. Mega sjovt. Ja. Se den på scenen. Den vokser simpelthen bare. Det er sjovt. Og forresten, jeg håber, I vil like videoen. I må også godt dislike, hvis I ikke kan lide videoen. Men det er okay, hvis I disliker. Og I må også godt abonnere og ja, så lad os bare lige komme videre. I må også godt skrive kom. Ja, så jeg skal man putte den i sådan en her boks. Og så skal man det er klamt. Jeg ved godt, det ser lidt klamt ud derude. Den fik vist ikke suget nok vand. Sådan. Og så skal man tage den her, hvor det var i. Lægge henover. Så skal man have noget mere jord. Skal have noget jord her. Ej, der er ikke særlig meget jord tilbage. Så skal man lægge det lidt fint over. Så skal man tage drueagurk. Sådan der. Og så skal man nemlig tage sådan en opskrift fra den. Det var den her. Gå lige hen og lige skyller hurtigt. Ja. Jeg tænker mig lige. Sådan der. Gør sådan der. Der er 2 af mine, der er væltet. Og ja, alle sammen. Det er så bare det for i dag. Ses!